Hej, jeg hedder Per Kogut. Jeg er administrerende direktør i NNIT, en af Danmarks største IT-arbejdspladser. Og så er jeg også formand for bestyrelsen i Digital Hub Danmark. I Digital Hub Danmark arbejder vi for, at virksomheder og iværksættere bliver tættere forbundet sammen med jeres studerende og forskere. Og det er der altså brug for, når vi skal have et sundt og attraktivt digitalt økosystem. Derfor støtter vi High Tech Summit. Der er brug for det her digitale mødested, hvor fremtidige samarbejdspartnere kan møde hinanden, og hvor vi kan diskutere centrale dagsordener i digitaliseringen. Rigtig god fornøjelse.